Hold kæft, det går varmt. Sådan. Der. Så skulle vi have sæbe i. Så. Der. Kim, hvor lang tid skal det køre af? Salt. Ej, lige meget, kom. Ja. Der kommer bobler. Så tager vi et vandbad på den rigtige måde, Rasmus. Husk ikke alt. Der står et kop lige der. Prøv lige at tage det kop der. Og så nedsænker vi blandingen. Ja. Skal der mere vand i? Tag Jeg det. tror ikke. Kom her nu. Så Kim. Står den jo her. Det er lige ved, vi skal give en hånd. Vi har 3 drenge, der har fundet ud af, hvad et vandbad det er. Må jeg bare holde pause? Ja? Så skal man så mose bananen. Men i rigtig tv-køkkenstil har vi snit og mosen på forhånd. Jeg så må hellere rulle den. Vi skal se her. Klar på alle steder, det var her. Og ja, der tror ikke, der kommer mere ud med alle gør. Nu er du klar til at se, hvad der sker. Det er bare sådan, du kan se. Det er sgu meget rart. Rulle. Jeg vil det sige ned. Nej. Stop. IM. Åh, det er nice. Det der ret. Det er ikke mig. Sådan. Det er Jonas. Sanders værk. Hvorfor gør man bare sparker til stolen? Hvad boss, vil du tage hjem til dig før vi tager til? Hold kæft, du er så filmer.